befinder os i Thy, i nogle meget smukke naturskønne omgivelser, og vi er på Janderup Gamle Skole, cirka midt i Thy, hvor jeg har en praksis det meste af tiden, foruden en jeg også har i København. Jeg hedder Peter Damgaard Hansen, og jeg er psykolog og har arbejdet som psykolog i over 35 år. Og mit hovedområde er efterhånden blevet familie og parforhold. Jeg har haft stor glæde af i mine mange år som psykolog at udvikle en mere helhedsbetonet forståelse af det enkelte menneske. Så det, der optager mig, er at forstå, hvordan fysiske helbredsfaktorer og åndelige helbredsfaktorer spiller ind på de psykologiske problematikker. Og så er det en dyb forståelse i hele mit arbejde, at vi er mennesker, der forholder os til andre mennesker, hvorfor alt det, der foregår i en familie, lige fra vi bliver født til vi dør, spiller utrolig meget ind på den måde, vores personlighed udfolder sig. Og i den sammenhæng er det meget spændende at se på, hvordan det hele begynder, hvorfor vi får de problemer, som vi får rent psykologisk senere hen. Og som jeg også har været inde på tidligere i udsendelser, har jeg beskæftiget mig meget med parforhold. Og når vi kigger på de reaktionsmønstre, de forskellige eller de to parter har i ægteskabet eller i parforholdet, så bliver det meget klart, at de måder at reagere på, som ikke er hensigtsmæssige for, at kærligheden kan udfolde sig, ofte har rødder tilbage i barndommen. Så i pararbejde kommer vi ofte til at kigge på de barndomserfaringer, begge to tager med sig ind i ægteskabet eller i parforholdet. Og der bliver man jo så tit bevidst om, hvorledes man manglede en masse bekræftelse, man manglede kærlighed og venlighed af de mennesker, der stod ind nærmest, for eksempel ældre søskende, eller især ens forældre selvfølgelig. Og også lærere kan have en vigtig funktion i den proces. Og når man ikke får de behov mættet, så opstår der en tendens til måske at være ukærlig senere i livet selv. Og i mit pararbejde bliver det pludselig pinagtigt bevidst for de partnere, jeg arbejder med, som jo nu selv er forældre, hvad er det mund, jeg går og gør ved mine børn? Gør jeg virkelig det samme med mine børn, som det blev gjort mod mig? Selvom jeg havde besluttet mig for aldrig nogensinde at gentage de ting, som mine forældre gjorde mod mig, fordi det gjorde ondt, at det vil jeg aldrig gøre mod mine egne børn, ja, så sker det desværre tit det, at pludselig opdager man, at det er man altså kommet til selv, måske på en lidt anden måde, end det blev gjort mod en selv, men det er meget svært at undgå. Så derfor kommer vi i dag til at beskæftige os også med, hvordan kan jeg hjælpe disse mennesker, ikke bare i deres forhold til deres partner, men også i forhold til at opdrage deres børn. For det er et stort, problemfyldt område i mange parforhold, at parterne er uenige om, hvordan man skal forholde sig til børn. Så det er helt naturligt blevet en meget vigtig del af mit pararbejde, også at have en forståelse for børn og børnepsykologi. I dag har jeg tænkt mig, at vi skulle tale om parforholdet og ægteskabet. Og vejret er simpelthen så dejligt, så jeg synes, vi skal sætte os ud i haven og snakke lidt om det. Hej, Nika. I dag skal vi snakke om ægteskabet, eller parforholdet, som det jo ofte hedder i vores tider. Og det er noget, der interesserer mig rigtig meget, fordi det at være menneske, det er netop at indgå i relationer. Vi kan simpelthen ikke være menneske eller leve uden at indgå i en relation eller mange relationer. Vi kan ikke eksistere uden. Vi kan ikke eksistere i et tomrum. Og ægteskabet eller parforholdet, det er nok en af de allervigtigste relationer, vi nogensinde kommer ud for.
Lige bortset fra selvfølgelig vores relation til vores forældre eller primære omsorgsgiver i vores barndom, da vi var små. Så parterapi er faktisk gået hen og blevet et af mine yndlingsområder. Selvom jeg må indrømme, at i lang tid i starten som psykolog, der var det noget, jeg simpelthen undgik som pesten. Det var, jeg kunne ikke holde ud og se, hvor meget lidelse og elendighed, der kunne udløses i en krig eller en konflikt mellem to mennesker, der jo egentlig prøver på at finde kærlighed sammen. Og jeg anede ikke, hvad jeg skulle stille op. Jeg kunne ikke finde ud af, at skulle man holde med den ene eller med den anden. De havde jo begge to ret i det hele, så sådan virkede det. Så det var alt for forvirrende. Det undgik jeg i mange, mange år. Men efterhånden, som jeg har fået en lidt mere styr på arbejdet med enkelt mennesker og fået et andet grundlag for at forstå lidelsens problematik og hvad man kan gøre ved det, synes jeg, at jeg har fundet frem til en nøgle, som gør, at jeg faktisk godt tør benænde med det, og er nu blevet meget glad for det. Fordi selvom jeg måske ikke hjælper alle mennesker med at redde deres parforhold, så kan jeg se, at der faktisk er løsninger mulige. Og det er så min udfordring at få den formidlet til dem. Vi siger næsten, at alle aspekter af menneskelig elendighed har mulighed for at udvikle sig inden for ægteskabets rammer. Så noget som vrede, bitterhed, krænkelse, lavt selvværd, arrogance, manipulation, dominans og jeg ved ikke hvad. Det er alt sammen problematikker, der for de fleste på et eller andet tidspunkt er relevante i parforholdet. Derfor synes jeg, at det er et meget, meget spændende område at gå ind i at arbejde med. Hvis vi skal kode ned til noget mere overskueligt, selvom det er jo et meget komplekst fænomen, når et forhold ikke fungerer, men hvis vi skal prøve at kode ned til noget mere overskueligt, så synes jeg, at vi godt kan sige, at der er især to vrangforestillinger, som spiller ind, og som er medvirkende til den elendighed, der kommer gang i, når to mennesker sådan for alvor prøver at få kærligheden til at fungere. Den ene, det er den forestilling, at vi skal kunne elske hinanden. Jeg er et godt menneske, og derfor bør jeg være i stand til at elske den anden. Og min partner eller ægtefælle er også et godt menneske og burde derfor være i stand til at elske mig. Det er vrangforestilling nummer et. Den anden vrangforestilling, den hedder, at alt hvad der sker er skidt eller godt i forholdet, er mest den andens skyld eller mest min skyld. Altså, der er ikke rigtig nogen forståelse for samspillets kompleksitet. Når vi så har en situation, hvor kærligheden ikke lykkes, det vil sige, når jeg pludselig opdager, at jeg ikke er kærlig, fordi jeg måske bliver skuffet eller frustreret eller irriteret, ja, så er det at opleve sig selv som ikke kærlig så uacceptabelt, hvis man altså synes, man jo absolut skal være kærlig, så er jeg nødt til at finde en forklaring på, hvorfor jeg nu ikke er i stand til at elske, som jeg burde. Og være bedre end at finde skylden hos den anden. Så derfor er der nogle enorme drivkræfter i gang i at finde skylden hos den anden, når kærligheden udbliver i et forhold. Og der kan man jo virkelig tage for sig af retterne, kan man sige, fordi der er jo ingen, der er fuldkommen. Vi har jo alle sammen mangler. Og man kan sagtens fokusere på, hvad den anden har gjort, der var ukærligt og forkert, og ligesom retfærdiggøre sin egen ukærlige holdning på den måde, og derfor bibeholde den falske forestilling om, at jeg jo er et kærligt menneske, og jeg kan helt bestemt elske den anden, hvis bare hun ikke vil gøre sådan og sådan, eller vil gøre det og det. Så den her interesse for den andens mangler kan blive ved i en uendelighed. Og den anden kan jo møde op med samme indstilling. Og det er det stadium, de fleste par med problemer, de er i, når de kommer til mig. Jeg kalder det pege-fingre-stadiet.
Man er meget, meget optaget af at give den anden skylden for, at samlivet ikke lykkes. Og det, der er meget forvirrende, er, at de jo begge to egentlig har ret. Fordi begge har et ansvar for, at tingene ikke går så godt. Begge er skyldige. Derfor er det svært at komme ud af den der nærmest hypnosefiksering på den andens fejl. Men det hjælper bare ikke problemløsningen. Det accelererer tværtimod de ukærlige følelser. Og man er derfor nødt til at få sat en stopper for den der selvforstærkende kernereaktor, kan man sige. Jeg er nødt til at hjælpe de to med at skifte fokus fra den anden til at se på deres egne negative bidrag til konflikten. Og den er jo ikke så let at få øje på, men der er ligesom en grundregel her, at hvis man er meget vred på den anden over et eller andet, som den anden gør, og som man bliver indigneret over, så er der ofte noget om, at man selv er skyldig i det samme, i den samme fejl, men uden at være i stand til at se det. For eksempel havde jeg en ægte mand, der var meget træt af, at hans kone beklagede sig hele tiden. Hun beklagede sig og beklagede sig, og det over alt muligt, og det irriterede ham i den grad, at han begyndte at kritisere og bebrejde hende for at have sådan en negativ indstilling, som han syntes blev ødelagt en god stemning i hjemmet og gjorde det vanskeligt for kærligheden at trives. Og der måtte jeg jo sige til ham, eller gøre ham opmærksom på, at det han egentlig gjorde, det var at beklage sig over konens beklagelser. Så hvordan kunne han hjælpe hende med at ændre en adfærd, som han selv udlevede for fuld udblæsning lige under næsen af hende? Det gjorde ham meget ydmyg, og han fik pludselig travlt med at se på sin egen andel af konflikten. Og det er det, der sker, når folk bliver mere optaget af deres egen andel af konflikten, så træder de ud af den der negative dynamik, hvor man hele tiden fodrer konflikten med sin egen negativitet. Negativ input i en konflikt kommer tit af en arrogant indstilling. Jeg ved, jeg har ret, eller jeg tror, jeg har ret. Det er dig, der er forkert på den. Du er mere forkert på den, end jeg er, så jeg har ret til at kritisere dig. Det er en arrogant indstilling, og den gør det helt umuligt for kærligheden at finde indpas i sådan en relation. Hvorimod, når man pludselig, og det kan godt være meget svært at skulle sluge den kamel, opdager, at man selv er skyld i det, som man beskylder den anden for, så bliver man enten meget defensiv og endnu mere vred, selvfølgelig et stykke tid, indtil man opdager det. Når man endelig kan tage det til sig, så kommer der det, vi kalder ydmyghed, flovhed, man kan sige generthed, eller hvad vi nu vil kalde det. Men den er frodig og frugtbar, fordi den begynder at skabe en åbning for, at kærligheden kan komme ind igen. Det gælder om at få stoppet den der kernereaktor, den der selvforstærkende onde cirkel af negative kræfter, der accelererer og bliver mere og mere ødelæggende, hvis den får lov til at køre. Så det er sådan set ukærligheden, jeg er ude efter. Ikke så meget det, at folk nogle gange ikke kan elske hinanden. Jeg siger det på den måde, at det er okay ikke at kunne elske. Alle par vil opleve perioder, hvor kærligheden simpelthen ikke er der. Man kan ikke finde den hverken i sig selv eller hos den anden. Og det er igen et eksistentielt vilkår ved det at være menneske og leve i et forhold til den menneske. Det i sig selv er ikke forkert. Så jeg gør meget ud af at understrege, at det er okay ikke at kunne elske. Men det er ikke okay at være ukærlig. Når vi bliver klar over, at vi er ukærlige, så har vi et ansvar. Så har vi nemlig, så er vi medvirkende til at dræbe kærligheden eller lukke for de muligheder, hvormed kærligheden kunne finde sit indtog igen. Vi holder den på afstand på den måde. Så det gælder om at få stoppet den ukærlige handling ved at erkende den og sige undskyld. Det i sig selv kommer også som en stor lettelse for mange par, når de oplever, at det er okay ikke at kunne elske. Og der er vi også fyldt med en masse kulturelle forventninger fra film om kærlighed og romantik, og jeg ved ikke alt hvad, at det hele drejer sig om, gælder om at finde den rigtige, fordi så kører kærligheden af sig selv.
Men som vi var inde på, da vi diskuterede forelskelse, så gør den jo ikke det. Så vejen til at finde den ægte kærlighed, den der kan elske, når det også er svært, den går gennem at kunne acceptere, når kærligheden ikke er der, uden at blive vred eller bitter på den anden, og uden at gå til i skyldfølelse selv. For både vrede og bitterhed, kritik og bebrejdelse lukker for kærligheden, og skyldfølelse er en selvfokuseret negativ vurdering, der også gør, at man ikke kan åbne op for kærligheden igen. Det er umuligt at elske fra hjertet, når man er fuld af skyldfølelse, for eksempel. Og man kan heller ikke elske, hvis man er meget vred på den anden. Så det er de ting, jeg sætter meget fokus på i mit arbejde med par. Og jeg legaliserer ikke kritik og bebrejdelse af den anden i en ukærlig ånd, i hvert fald. Det er meget vigtigt. Så det er jo egentlig en stor fordring, man kan sige, at hvis vi skal have et forhold til at lykkes, så er det at være vred og kritisk osv. på hinanden ikke gavnligt eller ikke legalt. For det er det jo heller ingen, der kan efterleve. Vi er jo mennesker, så det smutter jo for os igen og igen. Men det er ikke det, der er problemet. Det, der er problemet, det er, om vi legaliserer den negative holdning. Og det prøver jeg at sætte en stopper for ved at sige, at selvom den anden har gjort noget forkert og såret mig, har jeg ikke ret til også at såre den anden. Fordi så kører den jo derudad. Og det er jo egentlig så logisk, for mange i hvert fald, når man forklarer det så enkelt. Jeg havde jo et par, der kom ind og satte sig til at skændes frem og tilbage, og det havde de gjort i 10-15 år, tror jeg, og beskyldt hele tiden den anden for, at det, der var galt, det var den andens skyld. Og så spurgte jeg den, hør, vi skal lige have fundet ud af, hvad det er for nogle regler, vi skal køre efter her. Er det okay at gengælde ondt med ondt, eller er det ikke okay? Og fordi det lyder som om, at du siger, at når hun sårer dig, har du ret til at såre hende, og at han sagde det samme, når hun sårer ham, har han ret til at såre hende. Er det det, vi skal køre efter? Fordi så vil, det er jer, der sætter reglerne, det er ikke mig, der skal introducere en bestemt moral eller etik. Og så kunne de jo godt se, at det er fuldstændig tåbeligt, og at det kun har én løsning, hvis man legaliserer, at det at gengælde negativt med negativt eller ondt med ondt, hvis det får lov, og det virker jo besnærende, ikke? Men hvis det får lov til at køre, er der kun én løsning på den proces, og det er selvdestruktion. Og sådan nogle processer, vi ved det jo, hvis de får lov til at køre, så ender det i skilsmissen. Og det er jo også noget, vi ser i den grad et stigende antal af i vores samfund i dag. Og det har at gøre med, at de her processer, de får lov til at køre, uden at man egentlig tager kritisk stilling til, hvad er der, der foregår, og er det nu også okay at være negativ. Det er jo noget, der giver utrolig meget mening for almindelig sund fornuft og psykologisk tænkning, at der ikke kan komme noget godt ud af at gengælde negativt med negativt. Men det interessante her er jo også, at det er jo nogle fantastiske grundprincipper i det kristne menneskesyn. Der er især et skriftsted, som jeg tænker meget på i den her sammenhæng, og det er det, der siger, prøv ikke at fjerne en splint i din brors eller søsters øje, hvis du har en bjælke i dit eget. Det er det her med tendensen til at se på fejl hos den anden, når man selv har en masse fejl. Det er, kan jo ikke siges bedre eller mere klart, end det er sagt der. Og det rammer os alle sammen. Det er ikke kun, når man har en bjælke i sit eget øje, man skal lade være med at pille en splint ud af det andet. Det er simpelthen et grundvilkår, kan man sige, at vi har tendens til altid at fokusere på problemerne hos den anden. Så det skal vi vogte os med og se på vores egen, de ting, vi selv gør fejl. Det skaber en ydmyghed og også mulighed for personlig vækst på den måde. Og igen, princippet med ikke at gengælde ondt med ondt eller negativt med negativt, det er jo også et dybt kristent princip, som giver mig mening for den almindelige sunde fornuft. Derfor, når to mennesker er i konflikt, så interesserer jeg mig ikke for, hvem der startede konflikten. Det er nødt ikke at sige, jamen, det var hende eller ham, der begyndte på det der, og så er det klart, at jeg blev vred, og jeg blev sur, og sådan noget. Den holder ikke, synes jeg. Det er ligegyldigt, hvem der starter konflikten. Det, der interesserer mig, det er, hvem der holder den kørende. Og det er næsten altid begge parter.
Der skal to parter til at have en konflikt. Når de to parter putter vred, bitter, negative bebrejdelser, eller hvad det nu skal være, negativ kraft ind i samspillet, så er der en konflikt. Så en konflikt kan kun opstå, hvis der er to parter, der skaber den. Men en konflikt kan brydes, hvis den ene part træder ud af konflikten, eller ud af konfliktenergien, ved at erkende, at jeg vil ikke gengælde ondt med ondt, eller negativt med negativt. Så kan konflikten ikke fortsætte, eller den bliver i hvert fald meget hurtigt nedtrappet. Så løsningen er så, igen, her har vi nogle gode løsningsmuligheder, synes jeg, i også det kristne menneskesyn, men som igen giver psykologisk mening, det er, når man har forvoldt den anden ondt, at så må man, når man er kommet til det, altså at være negativ, eller bebrejdende, eller vred, eller bitter, så må man erkende det, og sige undskyld, og faktisk være oprigtig ked af det. Fordi det, jeg lægger op til her, er ikke, at nu skal man altså lade være med at være negativ, og man må ikke kritisere, man må ikke blive vred, man må ikke bebrejde, for det er det jo ingen, der kan gå hjem og gøre alligevel. Så det er ikke det, der egentlig er det store problem, at vi kommer til impulsivt at gøre den anden ondt. Det, jeg er ude efter, det er tendensen til at legalisere, at man har gjort det. Uanset hvad der udløste min vrede eller harme, så er min vrede, når hvis den er negativ og ude efter at gøre den anden ondt, den er ikke berettiget. Og så er jeg nødt til at først feje for min egen dør og sige, det var forkert af mig. Du må meget undskylde, jeg råbte af dig, eller talte ned til dig, og kaldte dig noget fælt, noget. Det var forkert. Og så kan man fortælle om den smerte, man oplevede ved, hvad den anden havde gjort mod en. Det er selvfølgelig helt okay. Den anden kan gøre mig ondt. Den anden kan påføre mig smerte. Men jeg kan ikke sige, at det er den anden, der gør mig vred. Det er noget, jeg selv vælger som en reaktion mod det, at det smertede så dybt. Og der ser jeg tit, at det ser ud til, at vreden har den funktion at dække over den smerte eller lidelse, der blev påført mig. Vi skal altså have de negative kræfter ud af forholdet, for det er dem, der blokerer for, at kærligheden kan indfinde sig. Det, at der er en masse negative følelser, betyder ikke nødvendigvis, at kærligheden for evigt er tabt. Den er bare overdøvet af alle de der ukærlige kræfter. Så vi må på en eller anden måde se at få dem stoppet. Fordi så længe de kører, er der helt blokeret for, at kærligheden kan finde vej tilbage ind i forholdet. Så det, at der er perioder, hvor der er en masse negativitet, behøver ikke at betyde, at kærligheden er tabt for altid. Man skal bare blive opmærksom på, hvordan man hele tiden lukker for, at den kan komme ind igen. Den ligger sådan set under overfladen, men er helt dækket til med alle de negative ting. Og der må begge parter konstant tage ansvaret for deres egen negativitet. Og en måde at få renset ud i det på, er ved det, som jeg kalder forsoning. Forsoning, det er en proces, hvor den, der har gjort den anden ondt, erkender sin skyld og angrer det, at man har gjort forkert. Og hvor den anden part kan modtage den der undskyldning eller anger og tilgive den anden. De fleste forhold, jeg har set, som er havnet i en krise, har alt for mange uforløste konflikter liggende i bagagen, som aldrig blev forsonet. Alt for meget negative følelser, der aldrig blev bearbejdet og forløst ved, at en fik sagt undskyld, og den anden siger, det er okay. Så forsoningsprocessen er simpelthen for mig nøglen til ikke bare at bevare et forhold, men også at have et rigtig godt forhold. Og det er noget, man egentlig skal lære at kunne gøre dagligt, eller ugentligt, eller lige så tit det skal være. Fordi det udvider simpelthen hjertets evne til at føle kærlighed. Når en forsoningsproces er lykkedes, og så kommer kærligheden og flyder ind igen. Men det er ikke nok med, at bare den ene siger undskyld, og den anden siger, jeg tilgiver dig. Det er det mange, der har tendens til at gøre alt for hurtigt, og det advarer jeg meget imod, det som jeg kalder en overfladisk forsoningsproces. Det er slet ikke let at komme ind i de lag, hvor man virkelig dybest set kan angre det, man har gjort den anden ondt. Og nogle gange er det meget, meget svært at tilgive
hvis det er voldsomme ting, vi taler om, som for eksempel utroskab. Der er ikke, jo, det er der måske nok, der er mange andre ting, der også gør ondt, men utroskab kan gøre vanvittigt ondt. Der er mennesker, der hænger fuldstændig i laser ovenpå sådan noget, og det er altså gjort ved, at den, der har været utro, bare siger undskyld, og så forventer at få en tilgivelse. Der skal et dybere stykke arbejde til omkring at angre sin brøde, som handler om at forstå, hvilken smerte man har påført den anden. Og en faldgruppe her er nemlig, at den, der har gjort noget forkert, sidder fast i skyldfølelsen. Og det vil sige, at vedkommende tigger og beder den sårede part om at blive tilgivet. Og så kan den anden måske ikke tilgive og får det dårligt med det. Og kan ikke helt forstå, hvorfor kan jeg ikke tilgive min mand, der har været så forfærdelig og så utro. Og der har jeg set i de situationer, jeg arbejder med, det er jo fordi, at skyldfølelsen i sig selv er meget selvoptaget. Den utro ægtemand var meget optaget af sin egen ulykke, optaget af, hvor forfærdeligt han havde det, optaget af at få sin kones tilgivelse, så han kunne få det bedre. Det vil sige, han kørte igen sit eget løb, var igen optaget af sit eget univers, som han jo var det oprindeligt, da han også lavede den ting, der sårede hende så meget. Derfor er det tit svært for den, der skal tilgive og tilgive. Man kan ikke tilgive et menneske, der kun tænker på at få det godt selv. Hvad med hendes smerte? Vores skyldfølelsen er selvfokuseret, selvcentreret, er angeren det stik modsatte. I angeren er man mere optaget af at forstå den smerte, man har påført den anden. Og det er meget værre. Altså, det er simpelthen så ubehageligt, at man godt kan forstå, at de mennesker, der ikke vil ind det sted, sidder fast i skyldfølelsen, for det er ligesom lidt lettere at holde ud. Men det er, når vedkommende kommer ind i en dyb forståelse af den smerte, han har forvoldt den anden, at tilgivelsen flyder lettere og helt spontant for den anden nogle gange. Fordi hun nu forstår, at nu forstår han, hvad han har gjort. Og så er de pludselig sammen igen, begge to. Han viser sin villighed til at bære den smerte, han har påført hende. Han er villig til at føle hendes smerte. De to bliver forenet i den der smerte, og her har vi så en samhørighed igen. Og der strømmer kærligheden pludselig ind på en ny måde, på en dybere måde, som jeg har sagt før. Det vi har brug for er en oplevelse af samhørighed. Det er simpelthen kærlighedens kendetegn. Og man så når ind til den dybe samhørighed igennem noget meget smukt som kærlighed og forelskelse, eller det er gennem lidelse, det er sådan set ikke så afgørende, men at man finder hinanden. Derfor siger jeg også, at forsoning, det er ikke bare reparationsarbejde. Det er simpelthen en udvidelse af hjertets evne til at føle kærlighed. Det er ligesom at tage kærligheden til et højere niveau. Og her har vi også nogle meget interessante åndelige perspektiver i den kristne tro, som bearbejder hele forsoningstemaet på en virkelig spændende måde, set i lyset af, hvad der foregår i parforholdet.